stor succes. Odense bliver en gigantisk industriby. Industrien betyder, at byerne får en kolossal tilflytning. Det er vigtigt, at begynder byerne at vokse. Men byerne er stadigvæk centreret, ofte med voldanlæg, det har Odense jo ikke haft, men det havde i København. Men byen som industri betyder, at den trækker landbefolkningen til sig. Byerne vokser som... Det siger på en måde, hvorfor overlejer den her by, den som Jonsson taler om, altså en by, der ligesom er fragmenteret og består af forskellige netværk. Når vi designer for den, så tit så holder vi stadigvæk fast i den funktionsopdeling på nogle punkter. Men vi skal ligesom begynde at se, at der er nye muligheder for at overlejre de multikulturelle ressourcer, vi har i byen, og de økonomiske. Hvor det er interessant at lave noget. Der ligger noget lige heroppe på skridt, som kunne begynde at blive noget af det, der var sådan sammen. Det hele handler om Odenses image. Og hvad er det så for et image, vi har? Odense er verdens røvhul, sagde uddannet fra universiteter. Hun påstår, når du sidder nu sagde det der, der er nogle påstår, hun ikke kan penge. Odense er ren leverpostej, sagde Lars Sikker, daværende chef for Aarhus Festuge. Og så skulle ud på Christiania og fotografere og interviewe. Vi er jo kunstnere, så vi er ikke underlagt nogen som helst videnskabelighed. Dejligt fritaget for evidenskrav og alt muligt andet. Vi skal bare gå rundt og være intuitive og sige, der er noget om, lad os lave noget med. Og det er det, vi har gjort. Og det er nok mest mig, der skal sige, ja, vil jeg vil sige. Louise supplerer indimellem. Vi går rundt i Odense, fotograferet og kigget, søgt på nettet, læst visionsplaner. Når man står i toget og går ud i Odense by, så er den utrolig velholdt. Den er nærmest friseret. Man får sådan en følelse af, at der skulle stå sådan nogle galoscher, man skulle tage på, for ikke at sætte alt for mange aftryk. Fordi om borgerlige i Horsens er lykkeligere end dem i Odense. Om de har større og bedre kunstoplevelser, om de det synes jeg bare, at ligesom når vi kigger omkring og får al den kultur og alle de kunstnerliv, som vi har fik, så er de der 37 hits på hvad det nu er, i stort set ikke noget. Altså. Det er fuldstændig ligegyldigt. Det er vi helt enige. ja, som i hvert fald den svære. Og der er hvidvin. Så er det også